Stress, Det er en forfærdelig ting. Stress, det er noget rigtig lort. Jeg tror, at stress det er noget, man er disponeret for. Fordi jeg tror, der er sådan en indre tilstand, som aldrig holder op. Faktisk i perioder, hvis nu at man er rigtig følsom, så... Hvis man lever et meget stresset liv, så... Hvis man går og siger, at man er stresset hele tiden, så bliver man automatisk også stresset, selvom man ikke Det er ikke sundt at stress, det kan give mavesår. Og så specielt, hvis man skal nå et eller andet til et bestemt tid. Det er utroligt stresset, når man skal mange ting på én gang. Og det er som regel, når jeg har meget, meget travlt. Ja, travlt, det har man sgu altid. Altså. Så jeg er sådan lidt maksimalt presset sådan lige nu. Det er det der med, at man skal have utroligt mange ting til at klappe, der stresser en. Og man føler ikke rigtigt, at man kan nå det hele. Der er simpelthen for mange ting, man skal nå på en gang. Så kan man føle sig meget stresset. Kan man slet ikke få sin hverdag til at hænge sammen. Og nogle gange så opdager man jo altid for sent, at man ligger om natten og ikke kan falde i søvn. Man sover dårligt om natten. Og man tænker på, hvad man skal, og hvad skal man bagefter, og hvad skal man, og så skal man. Og man ligger hele tiden og tænker på alle de ting, man skal, og det stresser en også. Man halser afsted og når ikke rigtig noget alligevel. Jeg kan godt få lidt stress, når jeg skal gøre flere ting samtidig. Når alting skal gå meget Når jeg skal hurtigt. nå her meget. Og når jeg har mange bolde i luften på Når en man har gang, mange bolde i luften. Tingene flyver rundt om hovedet på en. så bliver jeg sådan helt stresset. Og vi er helt stresset. Man kan mærke stressen ved, at man har et hjertebank. Man bliver træt, og man får hjertebanken, gør jeg i hvert fald. Og du får det lidt nogle gange, hvor mine sokker strammer, selvom de slet ikke gør det. Og også få lidt hård mave nogle gange. Få ondt i maven, og man kan få sved på panden og tabe håret. Det gør ondt i maven, og mit hjerte banker meget, meget Så får hurtigt. man hjertebanken, og så går hjertet helt amok. Og man har nærmest sådan adrenalin, der pumper op igennem ens krop, og blodet nærmest står til næsen. Så er det som om, jeg mister min jordforbindelse, og så Jamen, det bliver svimmel sådan i får ondt i maven, og Pulsen, der går hurtigere og hurtigere. Jeg kan ikke få vejret. spænder maven, og jeg glemmer at trække vejret ordentligt også. Så bliver det meget varmt inde i ens hjerte. Man begynder at svede Jeg bliver irriteret. for hjertebanken. Så begynder man at svede. Og svede. Man får sved på panden, hjertet begynder at banke. Man troede, man kunne nå det hele, men det kan man jo ikke. Ens puls går i vejret. Jeg går helt i panik. Ingen har tid til at sætte sig ned og tænke sig Jeg op. har sagt ja til for meget. Man kan ikke tænke klart. Og det er virkelig Du kan stressende. ikke nå alt det, du skal nå. Jeg kan ikke nå det. I virkeligheden har jeg slet ikke tid til at være her. mister min kontrol. Det bliver bare for meget. Det går hurtigt. Stress. Der kommer det hele på en gang.